Ønsker du hjælp, så vælg et af de mange Ekspert Ekstra produkter. Vi hjælper dig med at komme godt i gang. Så behøver du ikke selv være ekspert. Goddag. Goddag. Nu kommer du fjernsyn. Ja, tak. Kom ind, godt. Med Ekspert Ekstra TV-montering har montøren dit nye TV med hjem til dig. Som det første undersøger montøren det pågældende rum og den væg, som TV'et skal hænges op på. Der måles op, og vi sikrer os, at TV'et kommer til at hænge ligesom du ønsker. Når TV'et er på plads, trækker vi ledningerne og sikrer den perfekte finish. Har du for eksempel en Blu-ray-afspiller, sørger vi også for tilslutning af den. Når det hele er installeret, så tager montøren sig tid til at undervise dig i brug af dit nye TV. Så er du klar til at se film og TV. Tak for det. Så tak. Og ønsker du at komme af med dit gamle TV, tager vi også gerne det med for dig. Med Ekspert Ekstra, så behøver du ikke selv være ekspert.